Og at Socialistisk Folkeparti bliver ved med at nævne det her omkring smykkeforslaget som noget rigtig forfærdeligt. Og der vil jeg bare gerne lige minde om den socialistiske ordfører for Socialistisk Folkeparti om, at man jo i forhold til sociale begravelser i Danmark, der har man det jo sådan, at hvis et menneske dør, og der sådan set ikke er blevet sat penge af til en begravelse, og ej heller de pårørende sådan set har penge til en begravelse, så kan kommunen forestå det. Og det gør jo også, at man går sådan set ind i den afdødes lejlighed, finder de værdier, der er, også smykker, og sælger dem til højst bydende for at få pengene ind igen til i kommunekassen. Og der, jeg kan ikke forestille mig, at man fra Socialistisk Folkepartis side synes, at det er så forfærdeligt. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige.